Så er det blevet december i Europaparlamentet, og vi har fået juletræet op at hænge. Og det sidste halve år, det er gået med at forvalte en kommission, som vi endelig stemte igennem her i onsdags. Og så har jeg selv fokuseret rigtig meget på beskæftigelsespolitikken, og så på kampen mod skattely. Noget af det, der også har taget tid, det er alt det praktiske, så at få malerier op på væggene og få bestilt merchandise. Og lige om lidt, så går vi på juleferie, og så kommer det næste år til at stå på kommissionen, der skal i gang. Jeg venter især på at se udspillet til en Green Deal, fordi arbejdet med den grønne omstilling bliver noget af det vigtigste at prioritere. God jul!